sejr over Herlev i dag. Hvordan så du kampen? Jeg synes egentlig, vi kommer rigtig, rigtig stærkt ud i første periode, og vi gør egentlig alt det, vi gerne vil. Og kommer foran 3-0. Så ved jeg sgu ikke, om vi føler os lidt komfortabelt. Men så, ja, mere eller mindre anden og tredje periode, det bliver noget råd for os. Og ja, heldigvis får vi 3 point. Hvor vigtig var den her sejr i forhold til at komme tilbage på sporet igen? Ej, det var altså det ekstremt vigtigt. Jeg tror ikke selvtiden havde set for godt ud, hvis vi havde tabt igen. Så det var rigtig vigtigt. Og hvordan ser du så fremad nu mod de næste par kampe her? Nu har vi en Final Four om cirka 2 uger. Hvordan ser du fremad nu? Nå jo, det bliver da, som sagt, vi har en masse kampe. Når vi starter tirsdag nede i Sønderjyske og prøver at jagte de 3 point og Final Four, det tror jeg selvfølgelig, at vi alle sammen ser frem til, så det skal nok blive sjovt. Tror du, at den her sejr kan få ligesom vendt skuden, hvis man kan sige det sådan? Ja, det håber jeg da. Jeg håber, at vi kan begynde en steam eller et eller andet. Det giver lidt selvtid, selvom det ikke altid lige var helt kønt. Så det er i hvert fald bedre end at tabe. Det kan vi i hvert fald hurtigt konkludere. Så sikkert nok. Og i hvert fald den sidste periode så det ud til at være meget hårdt spillet kamp. Hvordan var det at være inde på isen der i sidste periode? Som sagt, nu havde vi, jeg ved ikke om flere os. Vi havde lidt i benene. De havde også spillet der fredag, men det var, altså, der var ikke meget med at give de sidste 20 minutter, så det blev, det blev bare rent grind de sidste 20 minutter, så sled vi os selv vist til 3 point, så det var da det. Tak skal du have.